Jeg står jo her på Aurora forskningsskibet fra Aarhus Universitet ved folkemødet, og der har været mange interessante debatter her på skibet. Og to af debatterne, som jeg har fulgt måske allermest med i, jamen det er debatter, som vedrører vores bæredygtighedsmål, FN's bæredygtighedsmål. Der har været to debatter, en som omhandlede vand. Vand er jo en fundamental ressource for alt liv. Måske en af de allerstørste udfordringer, vi ser ind i, det er manglen på vand i fremtiden. Rent vand og hvordan man håndterer vand. Og en anden debat, det har været fødevare, moderne fødevareteknologi, fremtiden inden for fødevare. Begge dele adresserer globale udfordringer. Og hvis man nu ser folkemødet som helhed, der er utrolig fokus på det her. Og det vi har set ved vores debatter her, har været en fantastisk interesse fra publikum til at engagere sig i den her debat. Ved begge debatterne har vi haft et bredt spektrum af aktører til at fortælle om det. Det har været aktører fra industriside, det har været politikere, det har været aktører, som er inden for forsyningsselskaber, forskellige aktører på området, også organisationer. Og det, jeg måske samstemmende kan sige fra begge debatter, det er, at der er et meget stort fokus på det her. Det er store globale problemstillinger. Danmark vil gerne være i front. Vi har på fødevareområdet en region i Region Midtjylland, hvor der er meget, meget stor slagkraft på det. Vi har på Aarhus Universitet en masse ekspertise på fødevareområdet, også inde på vandområdet, og vi er villige til at være driver på de her ting. Det, jeg noterer mig i særdeleshed, det er, at alle omkring bordet, om det er industri, eller det er organisationer eller politikere, de er alle sammen tændt af, at der skal ske noget, og de er tændt af, at Danmark skal være en driver på det her. Så vi hører ord som verdensklasse, vi skal være førende på området her. Det glæder mig utrolig meget. Det mener jeg, at vi kan sætte en fælles indsats ind for. Og Aarhus Universitet, ST, finansierer i øjeblikket og investerer meget i øjeblikket på det her. Så vi vil gerne medvirke til den her udvikling her. Og vi er glade for, at der er mange aktører, som bliver med.